Opgøret er fløjtet i gang, og det er ikke de to dommer, der blev navngivet på skærmen, før Niklas Nygaard og Jonas Primdahl skulle have dømt den her kamp. Det er et par vikarer i stedet, Morten Letan og Fejstøl og Stine Skogran, som de tre bagspillere. Og i det rumænske mål, der står ordnende redning. 1-0 til Rumænien for dem, lige præcis i dag, hvor hun ikke er med. Om det er ekstra vigtigt, fordi hun kommer til at spille også til EM. Så, men det er jo en tryghed at vide, at de faktisk også kan spille uden verdens bedste kvindelige håndboldspiller, Henny Reistad. Jeg har fået starten sammen i dag. Lidt noget stort talent, der springer igennem her og brænder på Rosak. Reistøl. Dala. Og så Norge foran. Og det, man skal huske på med det, hverken Solberg eller Lunde i mål, men der er de altså stadigvæk stærke. Og så den her kontrafase, så det tror jeg bliver også meget, meget afgørende for den her kamp. Der er opadgående formkurve. Bare stille læst hele vejen. Derude. Afgang med stor risiko. Ej, den er ikke loppet, ikke? Så er der fint. Så skal de komme om til Bejstøl. Ui, skal jeg helt forbi. Ja. Stopper. Deva Dala. Norge foran. Ui, det er meget Norge, det er vist. Og er godt klar over det. Godt så videre. Og den her gang, Norved sætter Fichano ikke. Og Florentin Pære, den rumænske landstræner, vi havde billedet for et øjeblik siden, vi jo faktisk gerne har haft. Okay, for passivt spil. Men altså, der er jo meget mere saft og kraft. 15 sekunder i overtal lige nu. Poichuk og Popa. Lidt heldig med at få den videre, Rosok med god redning. Ja. Og den satte i bevægelse. Oj. Det er godt. Dala med god kvalitet. På en god start på opgøret her. Spilleren fra Team Esbjerg havde ansvaret for nogle af de allerdygtigste, de dygtigste norske spillere i Team Esbjerg. Lige nu der er det den kommende norske landstræner, der har ansvaret for Danmarks velsagtens to vigtigste angrebsspillere, Pia Højlund og Helene Elver. Sådan kan man jo hjælpe hende. Ja, det er godt. Sat op til Bejstil igen. Kold over sin krop og sit skud. Det er gode ting igen her på Ichuk. Der var plads. Det er de simpelthen for flade. I det rumænske forsvar. Efter at have set Rumænien i den første par kampe, at de ville få det vanskeligt. Og igen. Det er godt drejet ind. Og redning fra Turtman. Ja. Fejstøl. Og de scenesætter hende altså også godt. Nej, der er fejl her. Ja, de er jo vanvittige til at gå på mål og gøre det ved mindste mulighed. Danmark. Støl trækker også en angrebsfejl. Og igen. Snupper Grosov igen. Virkelig godt returløb. Og Stase. Grosov. Glem. Rumænien. 7-7. Fremragende norsk angrebsspil. Skogran, som fjerner sin direkte modstander og skaber pladsen til
Og ja, der var ikke noget plads. Men fandt den alligevel til, at Darcy Fien har spillet ved dette Golden League-stævne. Og fuldstændig enig. Oj, det er godt trukket tilbage. Mads Krosaf, som også spiller bedre og bedre. Det er ikke i dagligdagen. Jo, måske på det nuværende rumænske land, så Krosaf er selvfølgelig en profil. Men det er hun jo ikke i klubben til dagligdagen. Det er hun ikke i rumænsk håndbold som sådan. Det er Argo-mål. Det er en stor stil. Og det sylter jo nogle af de her unge rumænske spillere. Men de er... De har altså fundet noget, der fungerer. Så der fik tjener til 10-8. Ja, og de tekniske fejl er jo også blevet barberet voldsomt ned. Men det er ret i. Men der har jo også været slutrunder, hvor han har været hårdt presset også af nogle af de her store stjerner, der ikke har været med. Og vi kunne jo konstatere, at de 7 klubber, der har flest penge, eller havde flest penge på daværende tidspunkt i Rumænien, alle sammen havde større budgetter end både Odense og Esbjerg i Danmark. Ja. Det er helt vildt. Det er godt kommet ud af frem af den spanske fløjespiller. Efter sigende har en årsløn på 100.000 euro. I Rapid på danske ligeklubber, der render rundt med en årsløn på 750.000 kroner. Og ser det ikke på en 34-målsføring mod Norge. Markering på passivt spil. Håber, at Rosat skal finde en afslutning. Snuppet Rosat. Og Todd mod Beitli. Ja. Første bakkerud. Ja. Og reducering til 9-10 i stedet. Som er giftig, når hun kommer. Rumænien, Nikola, Stoica og Gorgiera. De tre bagspillere nu. Kom. Jordan ved målet, der er tilbage fra. Og det bliver en udfordring, tror jeg nu, for Rumænien. I god redning. Den femte i første halvleg. Jeg hæftede mig mest, fordi han var godt tilfreds. Nu er de ved at være defensivt på vej. Der er også forsvaret, det blev også deltagelse af tredjevalget på stregen. Anne-Cecilie Høgseth. Der scorer her, og bringer Rumænien foran med 2 igen. Og hun får bolden her, og skal ind og duellere. Der kommer det ud. Ja, Morten. Stået rigtig, rigtig godt her i første halvleg. Ja, det tomme mål havde de set, så den skulle bare lige flyttes over til Nikola først. Altså meget skægt lige at sidde, mens Norman er i angreb her. Godt. Tager det Dale at score. Ja. Og slå blikket ned imod den norske bænk. Fordi der står Christine Breistøller ved at holde sig i gang ned til bænken. En ekstra træner her siddende. Sidder her ved siden af Kai Bratzeth. Gabriela. Og det er lige meget, hvor mange spillere, der er de deres mor som træner. Indtil de var 16 år. Skrund er ubejdeligt. Meget, meget sikkert. Og de har jo, synes jeg, udviklet sig eksplosivt. Hvis de tabte, eller hvis de tabte i diverse spil. De har lært det på den hårde måde. Måske derfor, at det bliver så kompromilløst, når de spiller hånd. God parade. Først har Brejstø tid, inden de får sat deres overtalsspil. Ej, stor fejl er bare... Nikola. Gorgiera. Stoica. Ja, det er... God fordeling af Stine Skogran. Tre norske scoringer i træk, og så er de fuldstændig med igen. Ej, det er godt. Godt. Nikola. Rumænien holder akkurat fast i føringen op mod pause. 13-14. Stort set.
modsatte side gik Obeidi med den her gang ud lige til 14-14. Han bryder Taldela. Bakkerud. Og en rigtig god redning af Klam Hænge i norsk angrebsspil. Taldela, det er ren kamikaze igen. Nordmanden er stille og rolig. Kan frygte lidt. Og det er jo et norsk hold, som hvis de først får fat defensivt, ja, så kan det altså gå meget, meget hurtigt. Og højre fløj igen. Starse på stregen. Flotte skridt. Men det så, hvis de har problemer, ja, så retter de til små. Stor fejler på bare. Stein. Sander Solberg. Emilie Horten. De to fløje. Øj, men altså, hun er rigtig, rigtig. Ah, nu. Det der, det er jo passivt spil. De skal på mål. Det kommer Grosap også her i paraden. Ja. Over midtersektionen. Der er ingenting andet end rumænsk bold. At lave det her fintespil, som hun har været så god til i første halvleg. Og Rosok havde sig. Ej, kom der en teknisk fejl mere. Jo, så får hun med. Og du ser til 16-15. Ja, Norge altså på 12 tekniske fejl efter 34 minutter. Det er meget atypisk. Det har jo været Stine Oftedal, der har drevet bolden frem. Men hende her, hende gav de slet ikke skud før, når de stod helt tilbage. Og så kommer finterne til begge sider. Ej, det er godt. Ja. Og så Rosok i målet. Der er 24 indover i alt, når vi tager omstartsfasen og EM-slutrunden sammen. Og der er rigtig mange indover undervejs. Udvisning for at sætte foden i vejen til Tyler Weiss. Det kunne godt se sådan ud. Så kom spillet ud af i banen igen. Dala er udvist. Og så kom bakkrydset igen. Med stor, stor succes. Og Mads. Ej, nej, ja, men det er jo for. Jeg får bare stillet også mit væk mod topmål. Ja. Det er altså godt smidt ind. Ja, det er det. Stående de der, helt nede i hjørnet af Grosap. Og Rumænien hænger på, som selv skal drible bolden op langt ude i banen. Det er en god situation for Rumænien. Skogran. Ja, det er fysisk. Det er godt fanget af Ustase. Som er en mester. I at suge bolden til sig. Far den finesse over det her straffekast. Men det var effektivt, og derfor står der altså 19-18 efter små 40 minutters holdbold. Men det er altså et stresset norsk landshold, som ja, det er så sådan helt hektisk ud. Ja, det bliver fabrisk. Og søgt ellers med hånd. Lige nu er det Lupaj og Bukur, der ligger frem. Ja, og han står, og på den måde, du var jo ind på det i første halvleg. Ej, det er godt dækket igen. At han får et mere. Nej, tag det roligt, ja. Venner. Jo, fordi han ikke har de her ekstra trænere. Men lige nu var det vel en mulighed at gå og spille 7-6. Ja. Horten brænder. Altså for at forsøge at tvinge rumænerne ned igen, og samtidig for at øve sig. Ja, for at få noget ro på an. Ups, Sander Solberg. Så ja. Du får på YouTube forsvandt hen der. Ja, og Og holder godt fast. Og det der med det konservative, det er godt lavet. Obeidi.
Jamen, det er jo... Ej, hej. Åh, jeg er overtøjet. Horten. Nå, med et lille hul igen. Men det vil vel blive hans bedste. Oj, ja. Krejcuk igen. Og det er altså heller ikke noget, der det kommer. Vejspil specielt godt. Oj, ja, der er 2 minutters udvisning. Ja, til Ørstase. Og bliver passeret af Annika Nubajdi. Spillet bedre og bedre. Og passer et spil. Pogba går ikke mod mål. Så bliver Rumænien fuldtaget i Vojtjuk. Pogba. Er det godt spillet, ikke? Kortet, så brænder stort. Ja, Magne Nordahl kan de ikke holde. Nej. Og jeg er nødt til at løfte på, Bejstøller. Det giver os. Åh, også mod ind. Ja. Og Støtling, der snyder Rosok. Åh, ja. Nej, der er fejl. Jeg håber, der stiller sig klogt i vejen. Rosok var ikke gået hjem. Godt fanget. Og så er der ikke hans fejl modsat. Ja, kommet ind. Talbela. Ja, og så var Bejstøl. Ja, men du kan prøve at se. Altså, de søger det med det samme, og hun vinder sin duel og skaber for Jovær. Øj, ja. Ja, kommer udvisning. Ja. Det er et godt startkast. Norge skal være i Østø under hele turneringen endnu med kampe i Innsbruck. Og Norge åbner mod Slovenien. Derfor kommer en startkast verdensnation. Ja, det var godt, sagde Pasaljo. Elegant. Ja, det er dygtig lavet, Sander Solberg. Og så holder afslutningen fra Borgs ude. Der er udgangspunktet lidt på stregen igen. Og når vi spiller for Rumæniens højre bak, der altså dækker direkte over for Talidala. Står og guider hende frem. Ja, de kan slet ikke styre ind. Sjette scoring. Kampen tager scoren nu. Talidala fra uden til håndbold. Ja, det går altså ikke at skyde. Godt lavet af Obeidli, der finder Magne Overdal. Det løsner op for nordmændene, rumænerne, faldet. Kom Barzaglio igen. Og igen. Og vinder skyde i midten, altså ja. det er en rigtig, rigtig dårlig idé. Hvad er dem afsted? Om det er jo ikke det, de har haft succes med skuddene fra distancen. Det har jo været, når de er kommet ind og spillet specielt højre fløj. Og så putbold ind til Ostase. Men det her, det falder jo fuldstændig fra hinanden nu. Og så går det bare stærkt. Ja. Der er specialist i den her disciplin. Og det er jo det, lige præcis det her nordmændene kan. Selvom det er. Og så sidste kriterie her, hvor de nok kan håbe, der har gået lidt boldsalat i maskinen hjemme i Bukarest. Jamen, det skal de også lære af. Talavela. Vi har slet ikke mødt. Som i dag, synes jeg, har været bedste norske spiller. Norske forsvar, så det er jo også en uregjerspost, han sætter dem på. Det, og det, han er også medvirkende til, at det bliver et stort nederlag. Det. Øj, Talavela. Tingene vanvittigt godt. Så kom der mulighed til Gogierda.
Og der ligger hun. Hun er jo spilleren, der kan ligge og blandt andet med de her simple returafleveringer i scenesæt på det her norske landshold. Og nu lige pladsen i målet til. Ah, det er godt norsk spil. Ja. Jamen, der er kommet styring ind igen. Efter en periode, hvor det var med en skanklerspil. Og så altså direkte ind i Årdal. Og her løber stærkt mod de 1000 landskampsmål. Og 43. Ej, det tager det, Dala. 9 skål. Hyper farlig, og så er det rigtigt i den periode, hun kom ind på venstre bak her i anden halvleg. I dag rykkede nordmændene fra. I sommer. Rumænien med 5 nederlag i træk nu. Ej. Så er Tarle Dala på 2 cifre. Stor kamp. Og de 5 nederlag til Rumænien, altså næsten, som de også selv havde forventet her 3 gange ved Golden League. Så Brasilien og Schweiz i sidste måned. Ja, det ved jeg, de kommer undertippet ind til EM. Ej, det gør de, men der er jo positive momenter, synes jeg. Og der er fremgang, trods et. Hvad bliver det så? Tæller den? Ja, det gør den. 12 mål snider.